Okay, det ser udstoppet, så tag et billede. Jeg vil blive kortere. Jeg vil kortere. Selvgiven. Okay, Markus. Ja. Ej, Markus altså. Ej, ikke så meget, kun kopier. Jeg er næsten ikke kopier nu. Jeg er næsten ikke kopier nu. Jeg har kun kopieret en eller to ting. Ja, Markus altså. Ja, det var bare det der med, hvad det spiser. Hør hvad jeg siger. Det er ikke nogen stilling. Du må bare kunne gøre sådan her. Markus altså. Men jeg skulle jo lige passe på det. Så kommer de store eksamensudfordringer med. Sejt. Haha, Markus. Markus. Du vil så vente til at skrive det på det. Det næste jeg så må bede om, hvis der er nogen, der er interesseret på det, så må jeg bede om at skrive det om. Så det har noget, det vi har gang lige nu, det er noget med IT. Ved hvad etik betyder? Nej. Etik det betyder, at man lige holder sig og bruger IT, som det skal bruge, og ikke misbruger det. Og det er der misbrug. Isbjørn er stor. Den har store ører, de ser 2,8 meter langt. Du har så ikke dit på det langt eller højt. Det er langt. Nej. Nej, der står op. Nej, der stod der langt Wikipedia. Okay. Så Der stod langt. Det stod på Wiki. Det kan blive cirka 25-30 år. Isbjørn tilbage til godt installeret. Det står at lade det. Det kan vi lade det og lade det gå uden at mørke. Hvor meget det har du selv skrevet med dine egne ord? Du har set det hele. Jeg har kun kopieret det der. Det står ved underudøjne af DK. Du kan godt se, at det ser ikke til, at der er 4 forskellige skriftlige, og det er 3 forskellige skriftlige. Du skal bare finde ud af, at det ikke er det, du skal bruge til. Vi bliver jo næsten af kønsskolen. Alle ved godt, hvad kønsskolen betyder, ikke? Jo. Det vil sige, at det kommer til at man er faktisk i 8 måneder, det vil sige, at man faktisk næsten så længe. Nej. Hvor længe